Jeg er Erik Poulsen fra DKUE. Jeg vil gerne vise jer en af vores nyeste produkter her. Det er et svanehoved, som man nærmest kan kalde et multibrug svanehoved. Den kan både bruges til, til vores Supreme Hunter. Den kan også bruges til vores bobbelpramme, som vi viser jer på en senere lille film, og så også til hundeskjul. Men i første omgang kan jeg forklare, at den er lavet af hård plastik. Der er et par huller hernede. Der er ligesom sådan en fod hernede, stabiliseringsfod. Og den har sit overtræk af UV-sikret stof, som man kan vaske, sådan så man altid kan have et 100% hvidt svanehoved. Det, der har været problemet med mange af de svanehoveder, vi har brugt tidligere, det har været savet i krydsfiner. Og de bøjer lidt i vinden, og de bliver meget beskidte osv. osv. Og det er meget, meget svært ligesom at få vasket stoffet på det. Men her kan man altså pille det her af hver eneste gang, og så få det vasket, så det er rent. Det er meget nemt at bruge. Vi har vores opsætning her bagved. Meget autentisk med vores lokkesvaner, som også har overtræk på. Og så har vi vores Supreme skjul heromme. Vi vil gerne have, at det skal ligne en svane, så er det meget, meget nemt med det her svanehoved. Det eneste, man behøver at gøre, det er faktisk at sidde den lige ved siden af. Og så kan man putte en lille pløk ned i. Ganske almindelige billige teltpløkker. Køb dem flere forskellige steder. Og så sidder hovedet fast der. Ser meget flot ud. Det, der også er fordelen ved det hoved der, det er, det er tredimensionelt. Så snart man saver noget ud af krydsfiner, bevares det, der er brugbart. Men det er ikke tredimensionelt. Så på et eller andet tidspunkt, når gæssene flyver rundt, og vi snakker for det meste grågæs her, når grågæssene flyver rundt omkring og inspekserer, så på et tidspunkt, så forsvinder hovederne, fordi de er flade. Her har du et tredimensionelt hoved, meget nemt at bruge, super effektivt, og det ser rigtig flot ud. Det jeg nævnte før, det er, at hovedet kan også godt bruges til hundeskjul. Og vi har her vores hundeskjul, hvor at man så kan placere et svanehoved på. Her kan hunden komme ind igennem lågen her. Den sidder der og kigger ud. Og for at få det til at ligne en svane også, så kan man placere sit svanehoved herom bagved. Og igen med et par pløkker i. Sådan der. Sådan der. Så har man placeret et svanehoved ved kopperet også, eller her ved hundeskjulet. Og så på den måde, så har man de hvide snokopper og svanehoved, og så ligner det en svane, altså en lokkesvane, samtidig med, at det er et hundeskjul. Så I kan fint udmærket have hunden med. Der er flere måder, man kan have sin hund med. Enten i sådan et hundeskjul som det her, eller hvis man træner hunden til at ligge ned i skjulet hernede, der kan den også godt være. Vi har været på jagt med hunde helt op i Labrador-størrelsen, eller tysk ruhår, og de kan udmærket ligge dernede sammen med jægeren selv. Så det er, hvad man selv vælger, man har lyst til at gøre. Men det her, det er i hvert fald en fin mulighed. Her er det igen at prøve at ligne en svane. Og vi har decideret lavet vores båd om til det, der populært kaldes en svanepram. I kan se, at vi har vores svanehoved der foran. Og husk på, gæssene kan ikke rigtig kende forskel på størrelser. Det, det drejer sig mere om, det er, at farverne er korrekte. Det vil så sige, at vi har vores lokkesvaner med covers på. Ikke noget kunstigt genskin. Ligner en rigtig svane. Igen, vores svanehals med rigtig cover på, så det ligner en rigtig svane. Og hele prammen ligner ganske enkelt en svane. Så det her, det ligner faktisk en mega svane. Men med vores erfaring også fra landjorden af, der ved vi jo, at det virker super godt